Jeg hedder Carsten Milan Nielsen, og jeg er, som Tiljepan sagde, deltidskonsulent i Sorø Kommune. Sorø Kommune er en kommune med 6 folkeskoler, så en tredjedel af min tid går med at være det, der hedder koordinerende læsevejleder. En tredjedel er jeg læsevejleder på kommunens største skole med snart 800 elever. Jeg er også testvejleder der. Og så har jeg faktisk også en enkelt klasse i dansk, en 7. klasse. Fordi at det her med at have et ben i praksis, det giver mig rigtig meget. Det giver mig simpelthen den mulighed for, at jeg hvert år ved, hvad jeg skal gøre i forhold til hjælpemidler, i forhold til den daglige undervisning, de daglige udfordringer, der er. Så er jeg også beskikket censor i dansk skriftlig fremstilling. Så jeg retter ca. 250 opgaver hver år i maj måned. Og nogle af de tekster vil jeg tage udgangspunkt i dag. Men faktisk så handler det her oplæg om tekstanalyser. Og derfor vil jeg starte et helt andet sted end lige tekstanalyser. Jeg vil faktisk starte i vejledningen til folkeskolens prøver i faget dansk i 9. klasse. Jeg afholder en del workshops i hjælpemidler, tekstanalyser og AppWriter. Og normalt så kobler de fleste AppWriter og tekstanalyser til ordblindundervisningen eller til elever med særlige behov. Og når nu jeg har sat vejledningen til folkeskolens prøver i faget dansk op, så er det fordi, jeg bliver tit spurgt, hvem må bruge det her hjælpemiddel, som det jo er, et analyseværktøj? Og så siger jeg, at det må alle. Ah, siger lærerne så, og læsevejlederne og konsulenterne, det må man ikke. Jo, siger jeg så. I skriftlig dansk fremstilling, i FP9, som vi kalder det, og FP10, blot ikke A-delen, der må man bruge alle hjælpemidler. Ej, siger lærerne så, det må man ikke. Eller også er der nogle konsulenter eller læsevejledere, der går tilbage til deres skole for at vide, det må man gerne, og så er der nogle lærere, der siger, det må man ikke, for jeg har hørt noget andet på et kursus. Og derfor tænker jeg, så vil jeg lige vise, hvor det står, hvad man må bruge i dansk skriftlig fremstilling. For det har betydning for, hvordan man griber sin undervisning an hele vejen fra den elektroniske skrivning i indskolingen op til afgangsprøverne. Og nu har jeg efterhånden sagt det så mange gange, så jeg skal ned på side 16. Og når nu gør sådan her, fordi så aktiverer jeg også jeres hukommelse. Det er en træls måde at gøre det på. Så kan I huske, hvor irriterende det var, at jeg gik langsomt ned ad siden. Og så utroligt nok, så hæfter det sig og fæstner sig i hjernen. Nu er vi nået til side 14. Er I med? Og det plejer også at gøre sådan, at jeg får tilbagemeldinger på, at nogen kan se noget, og nogen kan ikke se noget, fordi det kan være meget småt. Nu er vi tæt på at være der. Og spænding, jeg holder lige spænding et øjeblik. Prøver lige en gang forsigtigt og markerer det. Hvor mange har set den passus før? Prøv lige at række hånden op. Ej, var I gode. Det er cirka en tredjedel. Prøv lige at festen, jeg ved, hvad der står der, at alle former for hjælpemidler må anvendes, så længe det ikke er til gene for andre i lokalet. Jeg forestiller mig, hvis man kommer kørende på en knaller, så må man ikke. Og hvis man laver tale til tekst, så skal man afskærmes. Men ellers må alle hjælpemidler bruges, og det skal forstås meget bogstaveligt. Og nu er vi så fremme med dagens program. Det gælder selvfølgelig også analyseværktøjet tekstanalyser. I Sorø Kommune, hvor jeg kommer fra, der var vi en iPad-kommune sidste år. Det havde vi været 5 år, for inden det, der havde vi haft Windows-platformen, og nu er vi overgået til Chromebooks. Der er mange gode ting at sige om Chromebooks. Der er også det at sige om Chromebooks, at det giver nogle andre udfordringer, især for lærere, der skal vende sig til en ny platform at arbejde i, og for elever, der også skal vende sig til det. Men en ting er sikkert, og det er, at tekstanalyser, det virker, ligesom AppWriter, allerbedst, hvis man er online, i det, der hedder Google Chrome. Og hvis man arbejder online i et dokument, enten Google Docs eller i Word. Og det, jeg vil komme til at vise her om lidt,
Det gør jeg i Google Docs, men det virker lige så godt i Word. Word Online, skal jeg huske at sige. Det er fordi, det hele tiden kommunikerer med nettet og serverne for at finde de fejl, som analyseværktøjet leder efter. Så lukker jeg lige denne her ned. Og så vil jeg lige reklamere for Sorø Kommune et kort øjeblik. Og det vil jeg gøre, fordi... Det er ingen hindring, at man er ordblind. Det var et af hovedbudskaberne, da Sorø Kommune i dag inviterede ordblinde børn og deres forældre til en fælles ordblindedag. Her skulle børnene blandt andet ud på et stjerneløb for selv at finde svarene på, hvilke hjælpemidler der findes til netop dem. Hvad er det for elever, der er hos jer? Klassekammeraterne Lup. Sådan. Det var bare en appetitvækker. Vi har netop afholdt en ordblindedag i Sorø Kommune, og en af mine elever fra min 7. klasse, Sara, blev interviewet til det her medie. Hun er ordblind, og jeg skal understrege rigtig mange gange, at det her handler ikke om ordblindhed. Det må I ikke tage med hjem. Det her handler om, at alle elever må bruge det her hjælpemiddel. Men I skal bare lige se, hvad Sara sagde omkring sin ordblindhed. Vi havde også Christian Fugendorf på besøg. Holde foredrag om sin ordblindhed. Og i den forbindelse skal jeg lige fortælle jer en sjov anekdote, fordi vi har lærere, som har fortalt deres elever, at de skal bruge hjælpemidler, og de skal erkende deres ordblindhed, og de skal læse hjemme osv. Og så kommer der en lærer dagen efter ordblinddagen og fortæller, at en elev, hun har i klassen, som har været meget modstandsfyldt over for at bruge hjælpemidler, det er en dygtig lærer, hun er hos, og hun sørger for at facilitere hende og hjælpe hende så godt hun kan. Og dagen efter om onsdagen, der kommer så lærerne og siger til mig, Carsten, du skal høre noget. Pigen her, lad os kalde hende Louise, hun har simpelthen efter 4 års total modstand mod at bruge hjælpemidler, der har hun så simpelthen overgivet sig og simpelthen begyndt at bruge AppWriter Text Analyzer. Så siger hun, det var da dejligt. Det er helt sikkert fint, at hun gør det. Det får hun brug for fremover. Jamen, det var fordi Christian Fuglendorf sagde, det skulle hun. Så hvis nu I har den udfordring i kommunerne, at I ikke kan få eleverne til at bruge hjælpemidler, som de godt må, så skal I bare ringe til Christian Fuglendorf og få ham til at komme ud og fortælle det i hele kommunen, måske på en podcast eller noget andet. Brug hjælpemidlerne, så bruger de det. Og det havde Sara simpelthen også hørt, så hun blev interviewet omkring sin ordblindhed. Og det, jeg lagde mærke til i den her fine artikel om Sara, det var, at nede i bunden, nu gør jeg det samme igen. I må ikke gå undervejs, vel? Det må I ikke, nu gør jeg det samme igen. En fin artikel om ordblindhed. Og så siger Sara til allersidst i interviewet her, hun drømmer jo om at blive forfatter. Selvfølgelig kan det godt være hårdt at være ordblind, men hvis jeg vil være forfatter, så kan jeg indtale en hel bog og bare kigge efter stavefejl bagefter. Jeg kunne bare bruge tekstanalyser. Og så var jeg done. Så jeg føler ikke en eneste begrænsning. Og så tænker jeg, ej, hvor er det godt, Sara, fordi vi har lige læst Ternet Ninja i klassen. Og så har de lige afleveret her i forleden dag, har de afleveret deres produkter, så tænker jeg, er helt sikker på, at Sara, hun har brugt tekstanalyser. Så jeg ville have vist jer det i dag, at Sara havde brugt tekstanalyser i analysen af Ternet Ninja. Det kommer jeg ikke til. Fordi hun havde ikke brugt tekstanalyser. Så vi er langt fra done. Så det, jeg kommer til at vise jer i dag, I kommer til at se summen af alle mine erfaringer, både de gode og de dårlige. Og noget af det, jeg også vil vise jer, det er, hvornår det ikke lykkes. Det lykkes ikke altid for mig. Så må jeg op på hesten igen. Men jo tidligere jeg starter, jo færre gange skal jeg op på hesten. Det er stadig sådan, at elever i folkeskolen, de lærer noget og får en aha-oplevelse, og når der så er gået en sommerferie, så skal vi starte forfra igen. Så jeg lovede jer at tage udgangspunkt i nogle tekster fra i sommer. Jeg har ikke nogen slides med. Og det har jeg ikke, fordi jeg arbejder som udgangspunkt ikke i slides. Og det gør jeg ikke, fordi jeg har udviklet nogle Padlets til mine elever og mine lærere i kommunen, og alle dem, der er interesseret i sådan en Padlet. Og hvad er fordelen med sådan en Padlet? Jamen det er jo, at den er offentligt tilgængelig, og så kan man bare gå ind på den Padlet, og så kan man hente de tekster, jeg tager udgangspunkt i dag, og så kan man selv prøve dem af med sine elever og sine lærere. Man kan simpelthen kopiere de her direkte,
koster ikke noget, jeg får ingen penge for det. Så det gør I bare, hvis I har lyst til det. Tager en kopi af det og bruger som undervisningsmateriale. I kan også fjerne mit logo op for oven og sætte deres eget ind. Det gør I fuldstændig, som det passer. Og så lige husk at give jeres kontonummer, inden I fjerner logoet. Se, teksterne, hvor mange kender tekstanalyzer og bruger det dagligt herinde? Ikke ret mange. Så nu er jeg lige nødt til at bruge meget kort tid på lige at forklare, hvad tekstanalyzer kan. Og derfor vil jeg tage udgangspunkt i en tekst, som ligger på Padletten. En præsentationstekst. Jeg skal nok komme til de her afgangsprøver, og jeg skal også nok til allersidst i min workshop her, lade være med at spørge jer, fordi jeg er på lige inden frokost. Og jeg skal nok lade være med at spørge jer, har I tid til lige at... Fordi jeg ved, I gerne vil til frokost. Det vil jeg også gerne selv. Jeg glæder mig til buffeten, hvor jeg tænker, der er masser af spelt og spire. Det plejer der at være. Er det korrekt? De sidste mange gange, jeg har været på konferencer, der har jeg lidt længe efter en fiskefilet. Indtil jeg kom op i Nordjylland på en efterskole sammen med Nota for 3 år siden, hvor jeg havde en workshop med ordblinde. Jeg tog rundt sammen med Nota. Der kom vi på en efterskole helt ude ved Vestkysten. Jeg har aldrig været der før. Og der havde eleverne lavet mad. Jeg skal da lige love for, at det ikke var spelt og spire. Det smagte godt. Her har vi en tekst, og det her det er en tekst, det er en tekst, som bare er en eksemplarisk tekst på, hvordan hjælpemidlet virker. Så nu viser jeg det lige lynhurtigt. Når man skriver i Word eller Docs og online, altså Office 365 eller Docs, og man har aktiveret analyseværktøjet, og det gør man her i Google Chrome, det ligger som en udvidelse, altså et lille program, der kører online, så er det straks i gang med at analysere teksten. Og det er ikke altid det er en fordel at have programmet i gang, mens man skriver. Det kan faktisk bedst betale sig at skrive en lille smule, og så have det aktiveret bagefter. Men lad os nu se, hvordan det virker på den her tekst. Fordi når jeg beskikker sensor i skrift, dansk fremstilling, så noget af det, hvor mange er det herinde? Hvor mange retter stile? Ej, det er ikke mange. Men når jeg retter, så kan jeg se, at jeg har gjort det i 8 år. Og siden i de 8 år, der er teksterne faktisk blevet mere og mere udfordrende at rette. Og hvorfor er de det? Jamen det er de først og fremmest, fordi at der er masser af forvirring om alle de her genre, man skal arbejde i. Så er der rigtig mange elever, der er begyndt at bruge uforholdsmæssigt meget talesprog i deres tekster. Elevernes ordforråd er også nedadgående, det kan vi se i de nationale testresultater. Så kan jeg se, at til trods for, at der i danskvejledningen står, at man må bruge skabeloner til at aflevere i, så får jeg stort set ud af 250 opgaver ikke en eneste skabelonbaseret opgave. Og jeg skal nok vise jer, hvorfor det er en fordel at bruge skabeloner, når man skriver. Det slutter man simpelthen af med, eller har indlejret sin tekst. Jeg synes lige, jeg vil vise jer et eksempel på en elev, jeg havde i 9. klasse for 2 år siden, som skrev i skabeloner, og som også arbejdede med alle sine hjælpemidler, som hun jo godt måtte. Kan I lige se, vi var i Berlin og skulle skrive en reportage fra Berlin, og det her det er simpelthen hentet fra en skabelon, som ligger enten i Word, Docs eller i Pages, så vi havde jo iPads på det tidspunkt. Så eleven skriver simpelthen i en skabelon og ændrer kun på rubrikker og tekst. Det gider vi ikke vente på, så jeg har den her i stedet for. Her der har vi elevens tekst. Og hvis jeg sad som censor og fik sådan en tekst, så ville mit førstehåndsindtryk, det ville være godt. Det ville være svært at stå i stykker, også hos de ordblinde elever, eller de læsesvage elever. Det ville simpelthen være godt, og det er svært at slå i stykker. Så det kan godt betale sig at bruge tid på layout, og det kan godt betale sig at bruge tid på grammatik. For grammatikken, det er noget af det, der halter allermest i de skriftlige produkter, og det kan tekstanalyzer være med til at hjælpe på. Tegnsætning, jeg har oplevet hele skoler, tror jeg, jeg ved ikke om det er lærerne eller skolen, som har lært deres elever, at man konsekvent sætter komma foran at. Og det må være hele skolen, fordi det er 3 år afgangsklasser, hvor jeg ser, at der er komma foran at konsekvent.
Jeg kan se, det kniver med bøjningsformerne. Jeg kan se, det kniver med den bare ganske mini ordklasse grammatik osv. Og det skal teksterne lege sig hjælpe med. Så jeg viser jer lige ganske kort, hvordan det virker. Tekstanalyse består af et analysedel, som I kan se heroppe, som er den første del, man støder på, og den går i gang med at analysere teksten med det samme. Og det vil sige, nu kigger jeg som elev, nu har jeg skrevet en tekst, jeg kan se, at den her elev har brugt AppWriter, der er faktisk ikke nogen stavefejl i. Fint, det er rigtig godt, men der er stadig masser af ting, der kan forbedres. Så spørger tekstanalyse, mente du heroppe? Men jeg skal lige finde det, jeg skal undersøge, så jeg trykker lige find, og så highlighter tekstanalyser der, hvor jeg er. Og det er jo talesprog at skrive år. Så den spørger mig, mente du år eller år? Og så fortæller den mig, at du har muligvis lavet en stavefejl. Tekstanalyser kan ikke fortælle alle fejl, hvad de nøjagtigt er, men den kan faktisk fortælle en del. Så var der en lærer, der sagde til mig, da jeg var ude at holde et foredrag forleden dag om det her, jamen, fører det ikke bare til dovenskab? Nej, det gør det faktisk ikke. Fordi hvis man ikke bruger det her analyseværktøj, så bliver det bare ikke rettet. Altså, jeg har tidligere siddet, som I også har, siddet og rettet stile med røde markeringer. Blev det rettet? Nej, det synes jeg ikke. Det gjorde jeg jo heller ikke selv, da jeg gik i skole. Ude af øje og ude af sind. Så jeg trykker her på åre. Og tekstanalyser hopper videre til næste fejl her. Jeg tror, Stefan nævnte det her med for og for. Og så fortæller den mig, du har lavet en stavefejl igen, og ovenikøbet en fonetisk stavefejl. Jeg forventer ikke, at eleverne ved, hvad en fonetisk stavefejl er, men det går i. Og så kan jeg erstatte eller trykke for. Hvis der kun er én mulighed, så kan jeg erstatte. Så hopper den videre til den næste fejl. Og så tænker man, jamen der er jo ikke en stavefejl der. Nej, det er der faktisk ikke. Men den fortæller heller ikke, der er en stavefejl. Hvad fortæller den? Der er noget med tegnsætning, der ikke er i orden. Så man kan altså ikke bare trykke erstat, fordi så vil I lynhurtigt se, at jeres elever, de har bare trykket erstat hele tiden. Og derfor er det ikke dovenskab, for nu skal jeg ind og finde ud af, okay, du skal sætte punktum eller komma. Nå, så gør vi det. Så hopper den videre til fiskfejl, eller normalt, jeg tror det er, fordi jeg er på nettet her, normalt så hopper den selv videre og highlighter det næste punkt, men nu gør jeg det for den. Så siger den så, at du har skrevet et stort bogstav. Du skal altid skrive med små bogstaver. Du skal næsten altid skrive med små bogstaver på dansk. Reglen for, hvornår du må skrive med store bogstaver. Jeg skal lige have noget på stor skærm, det kunne jeg ikke før. Bogstaver er... Når du starter en ny sætning, for eksempel, jeg går en tur, eller efter punktum, spørgsmålstegn og udråbstegn, for eksempel, hvor går du hen, spørgsmålstegn. Godt, så stopper jeg her, fordi det gør jeg også i klassen. Og der er rigtig mange elever, der desværre, når jeg begynder at tale, så er det ligesom hos præsten om søndagen, så begynder de at kigge ud af vinduet. Og så siger jeg, Jonathan, hvad handler det her om? Og så vågner Jonathan op, det ved jeg ikke, men der er også 25 andre elever, jeg har 26 elever i klassen, der vågner op lige pludselig, fordi nu spurgte Carsten om et eller andet. Og så finder Jonathan ud af, om det handler altså om noget med nå ja, stort bogstav. Og så siger jeg så til Louise, Louise, kan du ikke forklare, hvornår man skal bruge stort bogstav for de andre? Og det, der sker ved det, det er, at jeg får aktiveret deres mundtlighed, og jeg får aktiveret deres begrebsdannelse. Sådan en lille knep, i stedet for bare at afspille videoen, og så tænke, det har de nok hørt efter, for det har de ikke alle sammen. Så her kan jeg også trykke erstat, og så kan jeg hoppe videre til den mest hyppige og mest trælse fejl, der findes i det danske sprog, nutidsærsfejlen. Hvis man kigger i medierne, så kan man se, at der er rigtig mange, der ikke behersker nutidsær, og det kan også være svært. Så derfor så vil jeg gerne have, at jeg lige hører reglerne om nutidsær. Og der kommer så en lille video, den spiller jeg ikke for endnu, det tager for lang tid, som fortæller, at man skal erstatte ordet med noget andet. Typisk er det at male, eller spise, eller spiser, eller cykle, eller cykler. Og så når man kan erstatte det med det, så ved man, om der skal er på eller ej. Men læg mærke til, hvad tekstanalyse også gør. Den fortæller mig altså også, hvad et
udsagnsord er? Jeg prøvede det i går i min klasse. Det her for lige at være helt up to date med, hvordan de reagerer. Og de har stadig den her indlæring fra børnehaveklassen i hovedet. Alle ting på denne jord kalder vi for navnord, ikke? Og hvad er det nu, udsagnsord er? Det har de stadig i hovedet, så de skal lige vende sig til, at det står på en anden måde. Men det er også en måde at aktivere deres hjernevirksomhed på. Sådan fortsætter det. Nu vil jeg ikke vise jer mere af, hvordan det retter, for nu skal vi over og kigge på nogle andre tekster. Tekstanalyse kan ikke finde alle fejl. Det kan den ikke. Den kan finde i allerbedste fald op til 95, tror jeg, fejl cirka. Men det er også fint. Så er der 5% tilbage. Og det er fordi, der er en algoritme, der er lagt ned i programmet, som kan være i tvivl om, hvad skal vi rette, og hvad skal vi ikke rette. Så man kan altså ikke regne med, at det er 100%, men det er vel også fint nok med 95%. Se, nu går jeg væk fra den her tekst, og så tager jeg udgangspunkt i en rigtig tekst. Og den her Padlet, den får I adgang til efter konferencen, så kan jeg det, I kan kopiere den og gøre, hvad vi med den. Se, jeg vil gerne have mine elever brugt det her. På det tidspunkt, hvor den her tekst er skrevet, der havde vi ikke tekstanalyse i Sorø Kommune. Men vi er nu i 7. klasse, og vi har læst en bog, der hedder Et hjerte til Maria, og eleverne skal skrive 3 opgaver om et hjerte til Maria, en dagbog, et essay og et debatindlæg. Og nu kan I se, at jeg har ikke sat det op i en skabelon, og det er fordi, jeg har kun taget teksten ind. Men nu går tekstanalyser i gang med at analysere og finder fejlene på samme måde. Den finder altså stavefejl. Her. Kongruensfejl her. En stavefejl her. Flere konkurrencefejl. Den finder med den orange. Der er den ikke helt sikker på, hvad fejlen er. Den går bare opmærksom på, at man har lavet en fejl. Du har muligvis lavet en stavefejl. Så dovenskab er det ikke, hvis man aktiverer sin sproglige opmærksomhed. Og det er jo det, vi rigtig gerne vil have som lærere, at elevernes sproglige opmærksomhed bliver aktiveret. Enkelt princip. Og rette sin tekst på den måde. Hvis drengen Rasmus havde brugt det her, så havde han fået rettet en masse af sine stavefejl. Han havde brugt AppWriter, det måtte han jo godt, men der var stadig nogle stavefejl tilbage. Se, det der bliver interessant i tekstanalyser nu, det er jo, at nu går vi videre i analysedelen. Vi går over til undersøgelsesdelen. Og når jeg underviser i det her, så gør jeg det i proces. Først så skriver eleverne en kort tekst. Det kan være et resume af en novelle, en roman. Og når de har gjort det, så får de tid i klassen til at undersøge. Eller til at analysere. Og så begynder de så at undersøge bagefter. Og jeg bruger lang tid på det. Sidste år der brugte jeg hele perioden fra sommerferien til efterårsferien bare på det tekniske. Det der sker, det er, at hvis jeg bare sætter de dygtigste elever til at gøre det her og glemmer de svageste, så får de ikke brugt det. Så det kan godt betale sig at bruge lang tid på det. Længere tid, end man har lyst til, fordi man er presset af nogle fælles mål eller noget andet. Og nu jeg er ved det, så i Sorø Kommune, der har vi uddannet AppWriter-agenter. Det vil sige, det er jo et ordblindeprogram. Og vi har nogle agenter, vi har 24 fra hver skole, der underviser på skolerne i de ting, som lærerne og eleverne kan være i tvivl om. Det er stadig en kæmpe udfordring at få alle lærere til at sige til deres elever, at de skal bruge hjælpemidler, oplæsning, ordforslag og så videre. Og derfor så er min næste tanke i vores kommune, at for at få det her implementeret, så skal vi her i løbet af foråret, så skal vi have uddannet nogle tekstanalyser-agenter. Fordi lige nu handler det ikke om ordblindhed. Nu skal vi ikke fange de her agenter mellem de ordblinde. Nu skal vi fange dem mellem almene eleverne. Og jeg har en 7. klasse lige i øjeblikket med elever, der er så dygtige til IT, at jeg kan faktisk ikke være med. Jeg synes, jeg er okay all around til IT. Men til sammen i klassen, der kan vi meget mere. En lille programdel, som de kan bedre, end jeg kan. I starten synes jeg, det var pinligt, når de korrigerede mig, fordi jeg er på skærm hele tiden. Men faktisk synes jeg, det er en fordel, at jeg har elever, der lige siger, Carsten, du kan gøre det på en lettere måde. Kan jeg det?
starten smilede jeg sådan anstrengt, nu smiler jeg glad. Så siger jeg, jamen Jonas, kan du så ikke gå på skærmen og vise os andre, hvordan jeg gør det lettere? Fantastisk metode. Jeg aktiverer eleverne, og de kan vise det på en måde, som jeg ikke kan. Den her tekst her, den er langt fra færdig, når den er blevet analyseret for stavefejl og for andre fejl. Så nu vil jeg gerne lige tjekke den for tegnsætning. Og det vil sige, at jeg kan analysere den ved nogle farvekoder for udsagnsled, eller udsagnsord er det, og grundled. Og hovedreglen fanger de lynhurtigt. Jeg tror, jeg har brugt 15 år på at forklare en masse forskellige klasser at analysere teksten. Sæt kryds og bolle. Find udsagnsled og grundled. Og så når der er et par, så skal du sætte et komma derimellem. Jeg ved ikke, det har I sikkert også brugt masser af tid på. Men lige pludselig, så er det gået op for eleverne, at når de kan se på farverne visuelt, at der kommer et par, så kan de godt finde ud af at sætte komma. Og husk, at det er en succeshistorie, jeg fortæller om. Fordi jeg fortæller ikke om alle de elever, som ikke bruger det i dagligdagen. Og der er en håndfuld, som jeg har mega svært ved at nå igennem til, at få til at bruge det her i dagligdagen. Og der er jeg nødt til at bruge forældrenes hjælp. Så jeg er rigtig leden, når vi har skolehjemsamtaler. Så venter vi at skolehjemsamtaler i januar måned, og så slår jeg til. Hapser jeg dem. Så siger Camilla, mor og far sidder på hver side, siger Camilla, jeg har en tekst frem fra min uddannelse, som vi bruger i Sorø Kommune, hiver den frem og siger til Camilla, den her tekst, du afleverede, den var rigtig fin. Fabians feltdagbog, eller hvad vi nu har læst. Fik du brugt tekstanalyzer? Og så sidder mor og far, de kigger ikke længere på mig, de kigger på Camilla. Og så siger Camilla, hun svarer ikke. Og så siger, vender jeg teksten om, og så viser jeg analysedelen for forældrene. Skal man bruge en skole-hjem-samtale tid på det? Nej, det skal man ikke, men man skal gøre opmærksom på det. Siger Camilla, kan du ikke prøve at forklare mor og far, hvorfor du ikke bruger tekstanalyzer, når vi har den aftale om, at du bruger det? Så fik jeg 3 mere, der brugte. Jeg har 26 elever i klassen, jeg har 4 ordblinde, 3 fremmedsprogede, 2 fra Syrien og 1 fra Rusland. De er mega udfordrede, men det hjælper dem, det her redskab. Så har jeg nogle læsesvage elever, så har jeg nogle rigtig stærke. Bruger Camilla det så fremover? Nej. Ja, nu kender hun mig som lærer. Det er rigtig godt, ikke? Sådan lidt frygt. Jeg siger det kun i den her lukkede forsamling. I må ikke sige det videre. En lille smule frygt med mor og far, der presser på hver side. Det er godt, du er, Camilla. Altså rigtig skidt, du ikke bruger hjælpemidlet. Hvor var det godt, din mor og far også var her. Sådan en ros-ris-ros-modellen kender I godt, ikke? Jeg har et par heroppe. Masser af par, og jeg kan se, at Rasmus ikke har fået sat sin tegnsætning. Jeg synes, vi har ikke rettet den for fejl, det brugte vi ikke tid på. Jeg synes, nu kan det godt være, at Rasmus tænker, nu skal der være et komma. Den tager vi bagefter. Der er i hvert fald et komma. Jeg synes godt, komma, de må tage mine organer, komma. Når jeg dør. Nu har han selv sat et komma der, men han har åbenbart fået fat i den der men-regel. Men hvis min pårørende ikke synes det, komma, skal de ikke. Kan I se, hvor mange fejl den vil finde, hvis han bruger det på kort tid? Rigtig mange fejl. Okay, super fint. Så tænker jeg, Rasmus, jeg ved, at du kæmper med tiden. Du vil meget gerne hjem. Men det er ikke den tid, vi skal snakke om nu, Rasmus. Vi skal snakke om din tid med i forhold til nutid og datid. Rasmus, han tror altid det, fordi nu har de fri. Men inden jeg viser jer det, så vil jeg godt lige vise, at den kan også markere navneord. Og det, jeg bruger den til i forhold til mine elever, det er, at det giver en rigtig god fornemmelse af, hvad teksten handler om. Altså hvis man bruger det som et skimmeværktøj og markerer navnordene, ikke subjektet, det kunne man også godt, men navnordene, og man lige kigger ned igennem teksten, så kan jeg faktisk få eleverne til lynhurtigt at identificere en teksts indhold ved at sige organdonation, organer, pårørende, krop, organer, idé, lærerne, organer, stilling, mors eller fars organer. Det handler nok om en tekst. Det er nok en tekst, der handler om, at man skal tage stilling til, om man vil give sine organer væk. Er det ikke korrekt?
så får jeg lige pludselig nogle elever aktiveret, som kan sige, nå ja, det var da en svær tekst, men jeg ved godt, hvad den handler om. Men Rasmus, du skal lige blive her lidt endnu. Hvor mange ord har du brugt i nutid? Mange. Hvor mange har du brugt i datid? Mange. Men ikke så mange som i nutid. Så Rasmus, nu vil jeg godt bede dig om at rette alle de ord, der står i datid, til nutid. Så er der nogen, der vil sige berettiget til mig, Carsten. Jamen, får de så ikke rettet nogen, hvor det ikke skal være i nutid? Jo, det gør de. Hvis de bare bruger det bevidstløst. For eksempel i en direkte sætning kan der jo sagtens være datid, mens man har nutid i resten af stilen. Så det er ikke dovenskab. Det er jo også en måde at lære på. Så kan man se en masse andre ting. Man kan se bioer og grundleder, det kan man tale længe om. Og til allersidst, så vil jeg gerne have, at der er en mulighed for ordopslag. Det vil sige, at hvis jeg dobbeltklikker på et ord her, så kan tekstanalyzer faktisk vise bøjningerne. Den kan også fortælle, hvad det er for en ordklasse. Køn, ental, bestemthedsform. Og så kan den faktisk også, ligesom AppWriter, så direkte op i DDO, altså i den danske ordbog. Så lynhurtige arbejdsgange. Hvad tid er det, I har frokost? Er det klokken? Ja, og det er sjovt, fordi jeg kan ikke selv huske det. Jeg ved godt, det er 12:20. Men noget, jeg lægger mærke til, når jeg spørger ude i forsamlinger, så kan folk ret præcist huske, hvornår der er frokost. Det kan de meget, meget præcist, så det kan godt være, at jeg spørger igen om lidt, så jeg ikke løber over tiden. Jeg har lagt mærke til, at det kan elever også med frikvarter. Hold op, de er gode til at huske mig på, at vi har frikvarter. Også selvom timen lige er startet. Godt. Nu håber jeg, at I har fået en fornemmelse af hvad værktøjet kan. Og hvis I har nogle spørgsmål, så rækker I bare hånden op. Fordi det her det bliver en meget, meget hurtig gennemgang, overflyvning af, hvad det kan. Så jeg håber, I bliver nysgerrige på, og hvis I har værktøjet, så forbrug det. Fordi implementeringsfasen er langt den sværeste del. Implementeringsfasen er virkelig, virkelig den store udfordring. Fordi man synes umiddelbart, at ej, det skal jeg oven i alt det andet. Ja, det skal man. Men man skal alliere sig med nogle dygtige IT-folk, sin skoleledelse, nogle ildsjæle, der ved det her. Der er et spørgsmål der. Hvad gør du i forhold til sammensatte ord og tekstanalyser? Jamen, det spørger tekstanalyser om. Altså, den spørger mig helt... Nu har jeg ikke... Nej. Ja, altså hvis nu man tager Googles egen stavekontrol, så har den det med at skille sammensatte ordet. Og teksterne lader sig gøre det også i nogle tilfælde. Og det er fordi, den ikke rigtig ved, at det sammensatte er storebror. Storebror eller storebror. Hvad skal den vælge? Og så bliver den i tvivl og vil helst give dig valget selv. Så der skal man også være sproglig opmærksom igen. Altså, der er masser af fejl, som man tænker, ej, det kan det. For eksempel kan der også være en fejl i e-navne. Der er nogle af mine elever, der fik besked på, at de skulle rette Jesus og Maria. Men hvorfor skulle de ikke rette Gud og Helligånden? Jamen, det er jo fordi, at det er både et begreb og et e-navn. Ja. Ja, det gør jeg. Ja, jeg bliver spurgt, om jeg bruger statistikdelen. Ja og nej. Ja, det gør jeg. Men nej, fordi at, jeg er ikke kommet så langt ind med mine elever, at de har glæde af at blive delagtiggjort i statistikdelen. De skal bruge det rigtig meget, før jeg får glæde. Jeg kan godt se, at en del af mine svage elever... De har forbløffende få opslag og rettelser. På den måde bruger jeg statistikdelen, at jeg venter til januar. Ikke? Hvordan kan det være, at du ikke bruger opslag, når du skal, Jakob? Kan I forældre ikke hjælpe ham med det? Er der flere spørgsmål? Deroppe er der en, ja. Undskyld. Kan
Det kan bruges samtidig. Jeg blev spurgt om arbejder kan bruges inden i tekstanalyser. Det kan bruges samtidig, men det er ikke, fordelagtigt at bruge det på samme tid. Altså jeg gør det, at jeg siger til mine elever, især her efter sommerferien i 7. klasse, at de skal alle sammen skrive med arbejder aktiveret, og de dygtigste ved godt, det forlanger jeg ikke af dem. Og så slukker de, eller logger ud af arbejder, og så aktiverer de tekstanalyser. Jeg viser lige om lidt, hvordan det ser ud, når de gør det og ikke gør det. Var det svar på dit spørgsmål? Nej, jeg vil egentlig gerne høre, hvordan de ordblinde elever, som så ikke kan læse det, som der står i tekstanalysers boks, hvad gør de? Jamen, så markerer de det bare med AppWriter. Altså, det er ikke noget problem. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke kommer til at låne noget, jeg ikke kan holde. Nu skal jeg bare lige aktivere AppWriter heroppe så. Men altså, det her, det er jo tekstanalyser-kursus. Så jeg vil godt lige vise det, men jeg vil ikke alt for langt ind i AppWriter. Det er et andet kursus. Men hvis nu det står her, nu har jeg aktiveret AppWriter, kan I se, det ligger ved siden af tekstanalyser, jamen så går jeg bare ned, og jeg kan enten klikke en gang her, eller jeg kan klikke tre gange. Det er sådan en lille genvejstast, som jeg fik af en elev. Carsten, hvorfor klikker du ikke tre gange, når du skal markere hele sætningen? Det vidste jeg godt, Jørgen. De kan være mega trælse, de her 6. 7. klasse elever, som er så langt foran i IT, at jeg har også elever, har jeg lagt mærke til. Jeg er meget nørdet med sprog, og det ender så med, at jeg altid får elever i udskolingen, som i 8. og 9. klasse, jeg har haft andre lærere til at kigge på det, som i 8. og 9. klasse, simpelthen bruger halvdelen deres tid på at tjekke, om det er rigtigt, det jeg siger. Det er virkelig ubehageligt nogle gange. Der var en elev, der kom op til mig, jeg havde historie på et tidspunkt for nogle år siden, og så talte vi om Kennedy, og så var der en eller anden tale omkring Cuba-krisen, og så siger eleven til mig, og han gør det højligt i klassen, går han op til mig, det er ikke rigtigt, Carsten. Nå, hvad er ikke rigtigt? Jamen det er ikke rigtigt med Kennedy og den tale. Så siger han, nej, hvad er så rigtigt? Så fortalte han så, at han havde skrevet til Illustreret Videnskab. Okay, det vidste jeg så ikke om, at et eller andet dokument, at i Wikipedia, der havde der stået, det var det, jeg havde taget udgangspunkt i, der stod der datoen for et dokument, og det viste sig i virkeligheden, at han havde researchet, at datoen var den, lad os sige, den 13. august, hvor der stod i Wikipedia den 6. august. Så sådan bliver jeg også korrekt nogle gange. Men det er jo fantastisk. Er det ikke? Jeg skal videre det her, så det skal være korte spørgsmål. I skal have frokost. Ja, der. Man kan også bruge den i engelsk, og man kan også bruge den på svensk. Det har jeg ikke selv haft glæde af endnu. De nordiske sprog er på hastig retræte i dansk undervisningen. Det kan du tro, jeg kan. Jeg skal lige nå at vise noget, så jeg må lige lukke af for spørgsmål. Så der sidst skal jeg nok komme med spørgsmålene. Ja, ellers når jeg ikke gennem det hele. Men altså her, oplæsning via AppWriter. Der er pres på fra alle sider. Der er nogen, der vil stille spørgsmål. Tiljepand skælder mig ud, og I skal til frokost. Se, de her tekster fra i sommer, der har jeg taget fire. Jeg har rettet. Jeg kan ikke sige, hvor de er fra. Det kan jeg godt. Men så bliver jeg sikkert upopulær på den skole, der havde dem. Det var faktisk gode tekster. Der var ikke noget galt med dem. De lå i spændet mellem 4 og 10, da jeg rettede dem. Og jeg er en forholdsvis mild og blid censor, selvom I ikke tror det efter det her indlæg. Og jeg har selv været ude for, at jeg har været en ordentlig, rimelig censor, og så har jeg haft klasser til afgangsprøve, og så har jeg følt mig halshugget. Ja, sådan er det. Man kan ikke vinde hver gang. Men lad os prøve at kigge på det her dittes dilemma. Hvis I har haft elever til afgangsprøve, så ved I, at der kom en opgave, hvor man skulle skrive med et dilemma med en pige, om en pige, der havde smadret et fladskærmstv. Og så havde hun sagt til veninden, der stod i rummet, hvor de havde gjort det, sig ikke noget til nogen, for så skal jeg bare betale de her 36.000 selv, eller hvor meget det nu var. Super fin opgave, som rigtig mange elever kunne relatere sig til. Men nu handler det ikke om så meget om indholdsdelen. Nu handler det mere om, den her pige skriver super godt, levende og spændende. Læg mærke til, at jeg har taget hele stilen. Der er ikke meget skabelon i det, vel? Altså, der er lidt fremhævelse af
Der er lidt fremhævelse af mellemrubrikkerne, men er det ikke meget? Men lad os se en gang, hvor mange fejl finder tekstanalyser så. Og der kan man smart nok hernede i bunden, der kan man se, kan I se det der lille tal? Der står 25. Jeg skal passe på, at jeg ikke falder ned. Så tekstanalyser anslår, at der er cirka 25 fejl. Og den gør det på dansk. Jeg kan også rette den til engelsk og til svensk. I skal bare huske, hvis I bruger den på engelsk, så må den ikke bruges til afgangsprøven. Kun hvis man er på særlige vilkår. En dansk må alle bruge den. Nå, men så kan man gå i gang med at rette den her, og den finder 25 fejl. Og nogle af de fejl, den finder, er simpelthen fordi, at produktet ikke er gennemlæst efter afleveringen, eller inden afleveringen. Og det er stadig gældende i ufattelig mange produkter, at eleverne får ikke læst det igennem. Og jeg har altså ikke ret mange elever, bortset fra de ordblinde, der sidder tiden ud. Så der er et kæmpe stykke arbejde med at fastholde, at der skal altså læses tekster igennem. Jeg sender aldrig et brev ud til nogen som helst. Nu er jeg også konsulent, så det er måske vigtigt, uden at læse det igennem, inden jeg sender det ud. Jeg har prøvet det nogle gange, og så har jeg tænkt, ej, det havde du bare, det skrev du bare ikke, det der. Christian Bock, som vi lige havde på ordblindedagen, som jo er ordblind, han plejer også at læse sine ting igennem. Han fortalte en sjov anekdote om, at han havde været til frisør, og så skulle han lige takke hende og sige, tak fordi du knippede mig. Fordi det skulle gå for stærkt. Det er så en sandfærdig historie, tror jeg. I hvert fald Christians. Jeg bliver ikke klippet så tit. Det vil altså sige, at de her fejl her, som er i denne her type tekster, det er konkurrensfejl, bøjningsfejl, tidsfejl, talefejl, almindelig stavefejl, tegnsætningsfejl. Og det gør, det er stadig indholdsdelen, der tæller. Til jer, der retter, så ved I, det er indholdsdelen, der tæller. Men hvis jeg oplever for mange sproglige fejl, hvis jeg oplever for mange grammatiske fejl, så bliver det jo vejledende. Og hvis jeg ligger og svinger mellem to karakterer, og der er for mange fejl, så bliver det altså nedad. Er vi ikke enige i det? Det håber jeg. Så et 12-tal med alt for mange fejl, som kunne have været fikset ved en gennemlæsning, det kan blive et 10-tal, og det kan læreren bare ikke forstå, fordi det var så fin en stil. Ja, det var det, men der var altså for mange fejl. Den her stil, den røg simpelthen fra et 10-tal til et 7-tal. Jeg kunne simpelthen ikke, på grund af alle de fejl, give den det 10-tal, jeg synes, den havde fortjent. Der kan godt være nogen, der er uenige med mig i det. Det er helt fair. Sådan var der nogle forskellige tekster. En tekst her, skræmmende skønt, det var et andet eksempel. Ja. Eleven skriver konsekvent med fremhævet skrift, og det har ikke noget at gøre med tekstanalyser. Men tekstanalyser er på super meget overarbejde her. Og det havde været smart, hvis eleven lige havde kigget det igennem. Her er der et eksempel på et talesprog hernede. Her er der et eksempel på, at man nok skulle have haft et stort bogstav. Hvad spørger dem om det? Er der noget galt med spændende? For det plejer altså at være ene og ente. Nej, det er en tegnsætningsfejl. Og her fortæller teksterne, Lars, det må ikke være fejl, og her fortæller hun bare, at jeg har lavet en konkurrencefejl. Kig lige på det igen. Og det har min fremmedsprogede elever super meget glæde af. Først så sætter jeg dem til at slå ordet konkurrence op i ordbogen, og så beder jeg mig om at forklare det til klassen, hvad ordet konkurrens betyder. Og hvis de ikke kan det, så er det skolehjemssamtalen til januar. Nej, det gør jeg selvfølgelig ikke. Men vi får en superfin snak om, at deres sproglige opmærksomhed omkring, hedder det etskab eller enskab? Hvorfor hedder det det? De fire eksempler, jeg har taget med i dag her. Jeg skal se en gang. Klokken vil jeg være der. De fire eksempler, jeg har taget med i dag, vil alle have været løftet en karakter, hvis det grammatiske indhold også havde været i orden. Mere skal der ikke til, og alligevel meget skal der til. Og til slut inden frokost, så lovede jeg også at vise, at det lykkes ikke altid for mig at få eleverne til at gøre det, jeg beder dem om. Så Isabella her,
Isabella her, hun skulle lave en analyse af en lille kort novelle her i starten af sommerferien. Og så sad vi og arbejdede med tekstanalyser, og jeg var sikker mig, at alle elever havde arbejdet med det. Og alle elever rakte op og siger, nu afleverer vi. Jeg siger, må ikke aflevere, mindre I har brugt tekstanalyser. Og I kan se, at tekstanalyser finder 18 fejl. Så der er lang vej med Isabella endnu. Men vi er heller ikke nået til januar endnu. Tak for nu og god frokost.